Nu er vi hen ved 12.30, og Lumholdt han er i fuld sving og bruger omkring 14 kilo kraft på at trække i den snor her nu. Der er meget væk bagved, så den kunne. Der ligger en del væk bagved her nu. Jeg stiller mig sådan lige lidt på afstand. Han fanger foder. Det er alt, hvad han fanger. Ja, jeg var der fandme et eller andet, men det er ikke sådan noget. Det smutter sgu.